Eske, vi mødtes til brunch heroppe for nylig, og der sagde du, at det var svært at få energi nok til at lave endurance sport af at spise stenalderkost, hvor der ikke er så mange kulhydrater. Vi har lavet som et par små bud på lidt serious carb load, så du også får lidt med. Nå, serious carb load. Serious carb load. Det er jo ikke noget, vi beskæftiger så meget med, men den her bliver god, tror jeg, og der er en helt ny vinkel på den her. Ja, kulhydrat-mayonnaise. How's that? Så vi skal have noget laks, det taler vi om et øjeblik. Vi laver en rouille, som der var sådan en slags mayonnaise, der er lavet på kartoffel, eller her bruger vi søde kartofler, vi har bagt i ovnen, som der så simpelthen bliver pisket med olie, så man får sådan en mayonnaise-lignende konsistens. Og så har vi noget laks af ordentlig kvalitet, skåret tern. Og så sætter vi det simpelthen på de her rosmarinspyd sammen med grøntsager, og så vender det i passata di pomodori, som der er sådan nogle mosede tomater, og så i kokosmel og lidt karry på, og så griller det. Man kan også lave det i ovnen, og det kommer til at smage fatsvægt godt. Sygt godt. Så er vi godt i gang med de her grillspyd på rosmarinkviste. Så når vi nu er ved at få sat laks og løg og peberfrugt på, så vender vi det i nogle af de her mosede tomater, så de nærmest bader i det, og så krydderier, og så kokos til sidst, som der så ligger udenpå, og så over på grillpanden. Det der er vigtigt, det er, at panden er meget varm, når man kommer fisken på, og så sørg for at give fisken, jeg vil skyde på de her spyd, omkring 2,5 minutter på hver side. Det er sindssygt vigtigt, at laksen ikke får for meget. Når der begynder at træde nogle små hvide bobler ud, så er det tegn på, at fisken har fået for meget. Så er vi i gang med rouillen her. Og til at binde rouillen med, har vi brugt et søde kartofler, som er bagt ind i ovnen. Vi piller dem, moser dem lidt, rører dem med salt og peber, lidt safran, knus hvidløg og så bare masser af olivenolie. En super, super, super god ledsager, sådan en, hvad skal man sige, en sød kartoffelmayonnaise, en kulhydratmayonnaise, ja. Til vores laks over. Og sundhedsfordelene, den her, altså især hvidløgen, der er med. Hvidløg godt for blodgennemstrømningen, både i hjertet og også andre steder. Ja, og, så stikker det længere frem på kroppen. For eksempel. Ja. Og også ret godt, hvis man skulle have forkølelse, altså det virker antibakterielt. Og så er der jo lidt brænkestoffer, fordi vi har grillet laksen, og nogle af de her svovlforbindelser, der er i hvidløg, som der også er dem, der lugter lidt, de beskytter faktisk også mod de brænkestoffer, der er, når man steger og griller og så videre. Grillet islandsk laks, som vi har vendt i lidt tomatpuré, der er lidt karry, og til sidst kokos, grillet på panden, ganske kort tid, cirka 2 minutter på hver side, sådan så laksen under ingen omstændighed bliver gennemstegt. Vores rouille lavet på søde kartofler med lidt karry og hvidløg. Velbekomme.